så skal vi i gang igen. Vi skal træne noget styrke. Vi skal træne noget styrke af vores krop, vores mave, vores ryg og vores ben. Det er vigtigt i forhold til en god holdning og til et godt funktionsniveau. De her øvelser er for alle, uanset om du har haft Parkinson i få år eller i mange år. Jakob, vi skal i gang med mavemuskeltræning. Kom op, hænderne på lårene, og op og rør dine knæ. Kom stille og roligt op. Ja. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Op, bliv liggende. Der er nogen, der får problemer med nakken, når de laver mavemuskeltræning. Så kan man lige trække hagen ind til brystet. Og lige det, Jacob, og så lige lave 2 mere. Kom. 1, 2. Også hjælpe at kigge på et punkt oppe i loftet. Du kan lige kigge på min hånd her. Kom. 1, 2. Godt. Så skal vi videre til de skrå. Hænderne sammen, og så kører du op af venstre lår. 1. Skiftervis. 2. Vi skal lave 20. Det vil sige 10 på hver. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. OK. 17, 18, 19, 20. Ja, det er godt. Prøv lige at trække vejret helt ned i maven. Ja. Prøv at lægge hænderne på navlen, omkring navlen, så træk vejret helt hernede. Kom. Træk vejret ind, går de mave ud. Ja, det er godt. Ja, det er sjovt. Det giver ro på. Så lægger du dig om på siden, om på højre side. Bøjer det underste ben, det andet strakt. Læg lidt mere lige. Der, kom. Sådan der. Og så løfter du det øverste ben op 10 gange. Kom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Og lige træk vejret. Den næste øvelse, der er lidt den samme, der skal vi ligesom lægge sådan, så hvis vi havde vand i navlen, ville det falde ud. Fordi så får vi fat i den muskel, vi gerne vil have med heroppe. Så det er deroppe med hælen øverst 10 gange. Kom. 2. 3. Det er vigtigt, at hælen er op imod loftet. 4. 5. 6. 7. 8, 9 og 10. Lige om på ryggen, kom. Træk vejret helt ned i maven 2 gange, kom. Ja, det er godt. En gang mere. Ja, det er godt. Så om på den anden side. Bøj det underste ben. Læg lidt lige, kom. Lidt mere lige. Sådan der. Løft 10 gange, kom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja, vand ud af navlen. Bagud. Hvis man har en linje her, er det vigtigt, at benene kommer bag den linje. Op 1, hælen op i loftet. 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Ja, det er godt. Bliv lige liggende 10 sekunder. Træk vejret helt ned i maven. Kom. En gang mere. Godt. Om på maven.
armene op over hovedet. Træk hagen ind til brystet. Løfter du højre arm og venstre ben. Nu er det vigtigt, at bækkenet bliver nede i gulvet skiftervis. To. Det vi er interesseret i her, det er den muskelspænding, der kommer her i ryggen. Kommer automatisk, når du laver den her bevægelse her. Mange minutter til, Jakob. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ja, det er godt. Træk vejret helt ned i maven. Tag hænderne på panden. Kommer du op og kigger. Op og kig. Hvis du ikke kan komme så langt op som Jakob, så gør du bare det, du kan. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Og kom rundt. Trækker lige vejret ned i maven, kom. Det er ikke meningen, at nogle af de her øvelser skal gøre ondt, eller man skal føle ubehag. Så hvis man føler ubehag ved at komme for højt op i den stilling, vi lige har lavet, så laver man den bare mindre. Vi skal op med numsen, Jakob. Op med numsen hurtigt, kom. Og stille og roligt ned, kom. Op og ned. 3. 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og lige træk vejret helt ned i maven, kom. Og læg hånden på omkring din navle, så du kan mærke, når du trækker vejret ind, går din navle ud. Ja, sådan der. En gang mere, kom. Ja, det er godt. Og en sidste gang. Og armene ud til siden. Så løfter du numsen op hurtigt. Strækker højre ben og sænker ned. Og modsat, kom op. Venstre. Ned. Prøv at strække benet noget mere. Kom op. Stræk. Sådan der. Er det fint? Er det godt? Det var 4. Vi skal lave 20. Kom. 5. Stræk benet. 6, 7, 8, 9 og 10. Prøv lige at holde en pause her og komme op med bækkenet igen. Kom op med numsen. Det er vigtigt, at når man strækker, hvis du strækker venstre, prøv at strække venstre, at man så ikke falder ned i bækkenet, at man bækkenet er lige, og så sænker man. Så tager vi 10 mere, eller 9. Kom op. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Ja, det er godt. Tror du, vi er færdige? Det er vi ikke. Vi mangler en tur mere. Rik, kom op. Der er det vigtigt, at vi, når vi laver squatten, at vi sådan ud af roterer op i hoften, det vil sige, at fødderne peger lidt ud af, og så går vi ned der, ligesom man sætter sig på en stol. Op, kom, 10 gange. Her, op. 2, 3, 4, 5, er det godt. 6, 7, 8, 9, 10. Det var første runde, så starter vi stille og roligt forfra, bare lige læg dig. Arbejde med vejrtrækning stille og roligt. Okay. Når du laver de dybe vejrtrækninger, hvis man så bliver en lille smule dizzy, så lader man bare være med at lave dem så dybt. Okay. Men det er vigtigt at have styr på sin vejrtrækning helt nede i maven. Så
Vi starter med mavemuskeltræning igen. Kom op. 1. 2. Træk hagen lidt mere ind. Kom. 3. 4. Kig på mig. Ja. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Godt. På. Op langs venstre. 1. 2. 3, 4, 5, 6, 7, ikke så hurtigt, kom. 8, 9, ja, det er rigtigt. 10, 10 mere. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Her er lige ro på. Nu er det hårdt overstået. Så vi er om på siden og ligge igen. Bare lige ligge og slappe af i et par sekunder. Er du ved at være der? Ja. Løfter du det øverste ben lige op 10 gange. 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Er det godt? Vand ud af navlen ligesom sidst. Lidt fremadfælling der. Og så løfter du benet tilbage mod mig. Her ja, hælen op. Det er godt. 2, super godt. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Den her øvelse her, den er vigtig i forhold til vores gangmuskel. Den holder os stabil, når vi går. Så derfor er det vigtigt, at man gør den korrekt. Det er vigtigt i alle sammenhænge at gøre den korrekt, men specielt den her. Vi skal om på siden. Kom. Den anden side. Øverste ben 10 gange, kom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vand ud af navlen. Benet tilbage. En linje her bag den linje, kom. 1, godt. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja, det er godt. Lige om på maven. Bare ligge stille og roligt i 10-15 sekunder. Kom. Bare slap helt af. Vi kører højre arm og venstre ben, og lad bækkenet og maven blive dernede. Kom. 2. Jeg kan mærke her, at Jakob spænder op med sin rygmuskel, så det er faktisk en rigtig god træning for rygmusklerne. Hvor langt er vi kommet, Jakob? 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Vigtigt, at man har trukket hagen ind, så man får en lang lige ryg også i nakken. Hænderne under panden. Op og kigge. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. Ja, det er godt, Jakob. Lige ligger og puste lidt, kom. Ja, en gang mere, kom. Om på ryggen. Lige sæt tøjet.
Hurtigt op med bækkenet og langsomt ned. Kom, 10 gange. Op. Ned. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Vi tager lige to dybe vejrtrækninger helt ned i maven. Prøv lige at lægge hånden på maven, så du kan fornemme, at du trækker vejret helt dernede. Ja, det er godt. Så er vi klar til det sidste. Godt. Op med bækkenet, kom. Stræk højre ben, stræk det helt. Og ned igen, kom. Og modsat, kom. Der, stræk. Godt. Op. Giv dig lige lidt tid til at strække det lidt mere hele tiden. Kom op. Ja, det er bedre. Mamma, det er 5, 6 styks. 7. 8. 9. Vigtigt, at man holder bækkenet lige, når man laver de her øvelser her. Tal på det. Ja, det er godt. Ja, det er super. Lige nogle stykker flere, kom. Godt. Og ned igen. Det er vigtigt, hvis man... Prøv lige at komme op, Jakob. At hvis man taber bækkenet nedad, og ikke kan holde sig lige, så skal man måske i den her øvelse tage nogle færre af dem. Men kan man lave de 20, vi siger, de skal, med god kvalitet, så gør I det. Så skal vi op og lave noget squat. Vigtigt igen. Ud, så man kommer længere ned, fordi man åbner mere op i hoften. Har man fødderne lige, så er det meget sværere, og så kan man ikke komme så langt ned. Og det er vigtigt at komme så langt ned som muligt, fordi det er godt for bagdelen og lårene. Yes, Jakob, 10 styks. 1, 2, 3, 4, 5, 6, er det godt? 7, 8, 9, 10. Nu har vi lavet vores øvelser, styrketræning for mave, ryg og ben. Dem har vi lavet for at arbejde med din holdning og dit funktionsniveau. Det er fantastisk vigtigt, når du har Parkinson, at vedligeholde, eventuelt øge dit funktionsniveau i dagligdagen. Og det var alt for denne gang. Vi ses i den næste video.